Ja, vi står nu her med Contador, den store rytter fra Spanien. Ja. Han får 7.000 euro bare for at stille op i dag. Ja. Hvor får du alt den Glenboterol fra? Jamen altså, jeg fik et par pølser i går, og det skulle være nok i dem. Der skulle være nok i de røde pølser? Det skulle være nok i det der, ja. Jeg har hørt, at du faktisk skal køre med den her herovre til venstre, Henrik Albrechtsen. Ja. Hvad er taktikken? Jamen, taktikken er, det er bare, at han skal passe på. Han skal passe på. Jamen, er ikke et hold, det er et holdløb? Jo, men altså, jeg tager ikke hensyn til nogen. Eller parløb? Parløb, ja. Det er det, vi skal passe på, at Manuel, han tror, det er en enkelt start. Så han har jo planer om at stikke frem. Ja. Det lyder faktisk som om, at han allerede planlægger en skilsmisse, når det, selvom det er et parløb. Jeg venter ikke. Altså, jeg venter ikke. Det gør jeg ikke. Og så må jeg lige have en forklaring på, hvad var det, der skete der i går til enkeltstarten? Jamen, dernede ved enden, var noget med nogle hejtænder, der stopper dig? Jamen, det var en cirkel dernede, sådan en lille cirkel dernede. Jeg troede, det var rundkørsel. Så drejer jeg bare rundt omkring den, og så bare tilbage. Ja. Og så viser jeg sig, at det var en større rundkørsel længere ned. Det så jeg ikke. Vi siger tak til cykelstjernen Manuel. Ja.